Lars Nielsen er distriktschef hos Caverion på Fyn. Gennem videre- og efteruddannelse sikrer han, at virksomheden har kompetente medarbejdere, der styrker virksomhedens konkurrenceevne. Jamen, der er to ting i videreuddannelse i det hele taget. Altså, når vi kigger på markedet og udviklingen sådan rent teknologisk, så er det jo vigtigt, at vores medarbejdere de er uddannet, og de er oppe på beatet i forhold til, hvad der sker. For det går rigtig stærkt nu, især inden for computerteknologien. Men elforretningen i det hele taget, den er jo, jeg vil sige, det er en af mere komplekse håndværksmæssige uddannelser. Og det kræver simpelthen, at man hele tiden er op med det sidste nye kompetencer inden for PLC-styring, inden for brandalarmering, inden for adgangskontrol. Der sker udvikling lige nu, mens vi står her. Og nogle gange koster det også lidt penge, men det er altid givet godt tilbage igen. Vi har ikke særlig stor gennemstrømning af vores elektrikere her i Caverion på Fyn. Det er folk, der bliver her. Det er folk, som kan lide at være her, fordi de ved, at de har den her mulighed. Det er en af tingene, og selvfølgelig fordi de har nogle gode forhold, og kulturen i afdelingen er også vigtig, men det, at de ved, at hvis de kommer og beder om at blive opgraderet på et eller andet niveau, at vi tager det seriøst, så det er også med til at fastholde folk her. Vores fællestilsmand har været en stor primus motor for at få det løbet i gang det her, fordi han ser også udviklingsmuligheden. Han tænker meget fremad, han tænker meget på hans kollegaer i firmaet. Men det er simpelthen blevet struktureret, så vi har folk til at sidde og søge de her fonde. Jamen elektrikerne, de bliver jo dyre i drift, fordi de kender jo også lige pludselig deres eget værd. I det de ved, de har tilegnet sig nogle kompetencer, så mener de så også berettiget til at få mere løn, og det koster også penge. Og det koster også penge at have dem væk for den tid, vi trods alt ikke har dem. Der har vi ingen omsætning på dem. Men jeg ser det kun som en fordel, fordi det kan jo så være, at fordi han har hævet sin kompetence, så kan vi også hæve hans timeløn ud i kunderne. Han kan mere lige pludselig. Og man kan også sige, sætter man den forkerte mand til opgaven, og han bruger 2 timer på det, og han koster 350 kroner, så er det måske bedre at sætte den rigtige mand på opgaven, der koster 412 kroner i stedet for, som gør det på 1 time. Fordi han har den viden, der skal til for at løse opgaven. Det er vigtigt for os at videreuddanne vores elektrikere, fordi det er den vej, verden går lige nu. Vi ser en stigning i krav til vores elektrikers kompetence. IT-verden, den tordner derudad, og vi skal hoppe på den vogn der.